Jeg føler, det er sådan et ret stort privilegie at stå her. Det er jo ikke hver dag, man får lov til at lave åbningsscenen på Aarhus Teater. Den uendelige historie er sådan en fortælling, som har fyldt en del i min barndom. Jeg husker den ret tydeligt. Og derfor synes jeg, det er ret sjovt at få lov til ligesom at møde den igen som voksen. Og få lov til ligesom at lave teater ud af det. De her store bogflapper, der er ude i modellen, de kan svinge fra åben bog til Golds spejlunivers. Når Bastian han sidder sig og læser i bogen, så går han på sin skole ned ad en trappe og ind i et lille rengøringsrum.